Hej, jeg hedder Mathias, og jeg kommer fra Prep Life. Jeg vil gerne præsentere dig for vores Prepbox, en nødkasse, som er specielt lavet til at hjælpe dig, hvis hverdagen ændrer sig. En Prepbox er nemlig ikke bare en nødkasse. Den her Prepbox indeholder alt det, som Beredskabsstyrelsen anbefaler, så du kan klare dig i 3 dage uden vand eller strøm. Vi har derudover valgt at inkludere ekstra udvalgte produkter, som vi i Prep Life mener er uundværlige i en nødsituation. Alle produkter i Prepbox er fuldt funktionelle og holdbare. Derfor giver vi altid 2 års garanti på alle produkter. For os her i Prep Life var det enormt vigtigt at skabe en løsning, som ikke bare var praktisk, men som faktisk også passer ind i hjemmet. Vores Prepbox behøver ikke at gemmes væk. Den er designet til at være nemt tilgængelig, når du har brug for den. At være godt forberedt handler ikke bare om at preppe. Det handler om at skabe tryghed for dig og for din familie. Og med en Prepbox er du altid et skridt foran. Vi forsøger at gøre prepping til det naturlige valg for alle, når hverdagen ændrer sig. Så vil du gerne finde ud af, hvilken Prepbox der passer til dig, så gå ind på preplife.dk. Har du spørgsmål, så ræk ud til os. Vores kundesport sidder klar alle hverdage, og det gør de fra 8 til 18, og vi hjælper dig gerne.